ikke nogen af de fem revunger, som de siger, der er blevet frit i Danmark? Det er ulve. Nå, ulve, undskyld. Det er sgu godt nok en speciel oplevelse. Og der er 8 ulve. Hva? Ja, det er en ulve, det er en røv. Gud, vi tager den kyllingen deres med ned til. Tag kyllingen og giv den til, og så går den. Nej, den skal nok blive ud. Kom, hvad så, hvis der kommer en stor øje? Jamen, vi skal da nok have lov på det der madvarer, vi har nede i tasken. Åh, sgu da en hel kasse med pølser til at stå derhen. Skal vi have det hævnet ind, eller hvad? Tag den, ligger lige herhen ovenfor den der. Der ligger den lige. Nu er løven. Tag den kylling der og smid ned på bordet. Der, herhen. Den er løven herhen. Den er løven den vej. Nej. Hvad synes du? Ja, tag den lidt kylling på bordet og smid der om til hende på. Smid den. Der sker ikke noget. Så